Shit. Det er ren lort. Jeg kan så ikke kviksælge. Næste pakke. Og vi får... Boom. Ikke godt indtil videre. 79, det er ikke dårligt. Ham kan jeg godt bruge. Sydamerika og Europa, det kan jeg godt bruge. Så det er da fint. Og det er, jeg havde 30.000 til at starte med, dem fik jeg, fordi jeg vandt den der online turnering. Sidste pakke. Eller nej. Tredje sidste pakke. Okay. Lad os se, hvad vi får. Hvad må vi få? Carrick og Podolski. Det er da udmærket. Det er sgu godt. Carrick og Podolski. Men det er ikke så godt, at jeg allerede har Shirley i forvejen, og ham vil jeg vist lidt hellere have. Satan. Det var ikke så godt. Det skulle bare være at, en eller anden højre midt, Navas eller et eller andet. Det kunne jeg godt bruge. Okay. Gennem det hele klubben. Okay. Næste pakke. Lad os se, hvad vi får. Og så EA. Torado. Og Elia. Er en stadig 5-stjerne skills i Jeps. Sådan. Og Defur. Rodriguez, mand. Dejligt. 83'er. 4-stjerne skills. Og Herman. Det var da en god pakke. Den var god igen. Giv mig lige kontrakter og fitness og behandling. Og ikke kontering, fordi det skal jeg bruge. Eller jo, jeg giver mig bare det hele. Næste pakke. Anden sidste pakke. Så. Hvad får vi munden? Kan se. Soto. Lort. Efter noget lort. Okay, så det aller sidste pakke. 5.000 coins. Lad os se, hvad vi får. Vi får... Kanemi. Lort igen. Og Luis Gustavo. For helvede, ham har jeg i forvejen. Fuck. Det er Kviksel. Nej. Nå, men det var så alt for den her pack-opening. Og ja, som sagt, det var så alt for den her pack-opening. Håber I kunne lide videoen. Og ja, vi ses. For resten, hvis vi kan få 10 likes, så bliver det en til pack-openingen. Og så er det, vi ses.